Så er vi klar, Lærke. Okay, bestemt. Hej, alle sammen derude. Her befinder vi os i Tyrkiet lige nu. Vi er faktisk på ferie. Vi har været i en uge, og der er pisse varmt. Dejligt. Lærke, vil lige forklare, hvad vi skal i dag? Ja, vi skal lave en taste test. Med noget mærkeligt slik, som vi ikke lige har set før. Vi er sådan... Nja. Sikkert, at det er tyrkisk vel. Men nu kalder vi den bare lige det alligevel. Fordi det er 5 varianter af forskellige slik, vi har fundet her i Tyrkiet, nede i shoppen, som vi lige vil prøve os med. Ja. Ja. Vi starter på en anden af. Hvad starter vi med? De hedder Bebeto Sour Worms. Ja. De ser sådan her ud. Ej, det var nemmere at åbne. Nå. Jeg har sådan her, så den er super kold. Jeg tager... Okay, du må ikke starte nu. Jeg tager en... Oh. En lyserød lilla. Okay. Ej, det var virkelig ikke særlig godt. Nej. But cheers. Nå. Ej, det smager godt. Den grønne, den er sur. Der kan jeg også sige... Skal vi prøve at give den en stjerne? Ja. Vi giver dem smiley, fordi vi sagde, at vi giver dem Channing Tatum. Hold kæft. Bebeto Sour Worms. Jeg giver den... Er det fra 1-5? Ja. Så giver jeg den 3,5 Channing Tatum. Så giver den 4 Ruby Rose. Ej, fuck med det. Nu er jeg fandme det. Det spørger altså herinde. Det var så klamt, det var. Men ja, vi fortsætter. Ja. Så er det den her. Det her har vi en Robinson's Fruit Shoot Low Sugar Apple. Æblesmag. Ja. Så vi skal... Du åbner. Ja. Ej, jeg tror, det var grøn. Så slap af. Det virker sur. Okay. Det smager virkelig, virkelig dårlig æblejuice. Det smager virkelig, virkelig meget sukker. Sådan en ren sukker. Nej, det kan det ikke smage af. Der er ikke noget, der er simpelthen noget sukker i. Det smager ikke af æble som sådan. Det efter bare sådan af æble. Eftersmagen er lidt æble. Lige meget. Æblesmagen... Nej! Eftersmagen er sådan lidt æble-agtig. Men den smager ikke af æble som sådan. Hvad giver du den? Jeg giver den en Channing Tatum. En Channing Tatum. Jeg giver den 3 Ruby Rose. Det var ikke så godt. Og nu, så går vi til det næste. Det hedder det samme som det første. Bebeto. Jelly Gum. Yumusak Sekar. Kom det. Ja. Den har så. Så tager jeg lysrød ind. Ej, det er virkelig ulækkert. Det lugter sådan noget. Er det helt sådan fedtet? Det lugter også de der Little Pet Shop. Ja! Yeah. Det legetøj, man lavede med dem, hvor man lignede. Ja. Og det siger bare... Sådan er det. Ej, nej! Jeg kan ikke rigtig finde tyggegummi i det. Ej, hvorfor hedder det jellygum? Ej, hvor smager det ulækkert. Det smager lidt af pap. Skal jeg prøve den gule? Nu har jeg prøvet en af hver. Du skal også have en hyrød. Nej. Jo. Det smager ikke af noget. Jeg har virkelig mærkelig konsistens. Det er sådan, det er mega tørt på en af mærkeligheder. Mm. Okay. Fuck. Mm. Den har slet ikke fortjent en Channing Tatum, den der. Jeg giver den... Hvor mange Channing Tatum? 0. Den har ikke fortjent nogen. 0 Channing Tatum. Ja. Og jeg giver den... Jeg giver den altså en Ruby Rose, fordi jeg synes faktisk, den er... Den er sgu god. Nej, det er det ikke. Men den er ikke dårlig som sådan. Den smager ikke noget. Så kommer vi til den her spændende fætter. Den ser mega sej ud. Den hedder Nestle Crunch... Pat! Patlet Bee Crunch. Patlet Bee Crunch. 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 Burrata en patlet. Så her, så... Åh, lige pludselig. Giv den gas. Det tror jeg ikke, man kan. Ej, ja. Så åbner man den sådan. Kan du? Det lugter mega meget som noget peanut butter.
Har det sgu lige overalt nu. Take a bite. Hvordan gør vi det, for eksempel? Skal jeg bare starte? Nemmes. Er det det? Jeg tror jeg. Er du det? Ja. Det skal man gå. Ej, er det ikke sådan noget? Det er de der... Nej! Så... Hvad? Det er lidt for lidt. Nej! Ja. Nej, nej. Min tur. Fuck, det smager godt. Mm. Hvor mange centimeter? 10 centimeter. Slap af. Hvad giver den? Jeg giver den alle 5. Om dig. Du kan kun give 5 af. Hvad giver den? Ja. Jeg tror, du skal diskutere den her. Ej, 10 fra Lærke. Så får den altså også 10 fra mig. Ja. Masser af tjekke tjekker. Så om det. Mm. Så gå ud og hente noget at tørre den med. Vi er tilbage efter pausen. Løb! Så er vi hjemme tilbage. Igen. Ja. Jeg føler, jeg har lidt chokolade over det hele. Ja, altså nu lærer. Nå, skal vi fortsætte? Mm. Den sidste er nok den, vi er mere spændt på. Ja. Fordi det ligner overhovedet ikke noget, vi har set før. Nej. Og så hedder det også noget mega fedt. Det er Candy Crush Jelly Gum. You Music Sækker, ligesom det andet. Så det er jo simpelthen Candy Crush Slik. Og vi tog den simpelthen kun udelukket, fordi det var Candy Crush. Det er indpakningen. Indpakningen er også stor. Ja. Så hvis du åbner den. Okay, jeg tager en blue. Ej, det er mærkeligt, synes jeg. Ej, det er mærkeligt. Skal vi ind? Ej, ja. Cheers. Ej, men det er den har en mærkelig konsistens, men den smager ikke dårligt. Det smager af de her vingummier, som jeg får ved min læge. Fordi det får jeg nemlig stadigvæk. Skal jeg se. Jeg kan godt lide dem her. Ja, det kan. Skal jeg gemme lidt til mor? Jo. Candy Crush Freakin. Ja. Hvor mange giver du den? 4. 4. 4 tænker jeg mig. Jeg giver den også 4,5. 4,5. Mm. Det var ret godt. Ja. Fordi det var meget over forventninger. Jeg troede, det var virkelig klamt. Hvis vi finder noget mere, så kommer der en par 2. Og ja. Hvis ikke, så håber jeg, I nød den her video. Og så ses vi. Snart? Yeah. Nej. Okay. Okay. Yeah. Hej hej. Følg. Det slog mit ben.